Ideen det er at komme ud og få talt med soldaterne og så sende hilsner hjem til familien derhjemme. Altså det kom så af, at der, ligesom andre feltpræster, så har jeg påtaget mig den rolle at være bindeled til familien hjem til. Så hver uge har jeg sendt nogle historier hjem, og det har jeg sådan skrevet lidt i børnehøjde. Så familier til soldater, der har haft børn, jamen så har de kunnet læse med, hvad sker der, hvad foregår der derude. Og der har jeg en gang om ugen lavet sådan en historie, taget billeder, og så havde vi talt om det inde med presseofficeren, og han havde talt om, at ja, der ville blive lavet sådan nogle historier, og noget med en trædukke. Så jamen, jeg ved, at den trædukke er under reparation, men jeg kan tilbyde at tage mine hånddukker med, som jeg er vant til at bruge i kirkelig sammenhæng. Og det er Alexander og Josefine, jeg tager med der. Og de er sådan lidt, de har altså nogle diskussioner kørende, de her to, Alexander og Josefine. Og dem, men hvis de skal med, så bliver de jo nødt til at have uniform. Josefine kan jo ikke komme i kjole, og det dur jo ikke. Så de fik uniform og navneskilte og det hele, så de var reglementeret iklædt. Og dem tog jeg med, og så lavede jeg en historie hver uge. Det blev efterhånden sådan lidt, at der var nogle af soldaterne, der kom op. Ej, er det ikke snart vores tur til at komme med en historie? Og en, næsten lige inden vi skulle hjem, så var der nogen fra pomletterne der, og så havde de simpelthen lavet et armbånd til, dem skulle de have med sådan, som gave til Alexander og Josefine med hjem. Og ude ved jægersoldaterne, så var der en, der havde, der, tolkene, der havde strikket halsterklæde til dem. Så det blev sådan lidt maskotagtigt, at de var med og fortalte hjem. Der var også en soldat på et tidspunkt, hvor jeg var ved at sådan, ej, nu må jeg nok gider jeg snart, nu må jeg ellers stoppe. Man kom, du bliver altså nødt til at blive ved med de her historier, fordi min far sidder og læser derhjemme, vi har ikke nogen, der er ikke nogen børn, men han kan meget bedre forstå det, du fortæller en presseofficerernes historie her, eller der, han følger glad med i det her, så det må du fortsætte med. Jeg har faktisk beholdt uniformerne, så nogle gange så tager den lige på, og så viser den, men ja, det kommer lidt an på, hvor de optræder, vil jeg sige. I kirken har de ikke lige uniformen på. Nej. Om det betyder noget med, at jeg udsender Danmark, ja, i høj grad, det vil jeg sige. Eller i høj grad, jo. Altså, for mig var det meget sådan, nogen siger, hvorfor gjorde du det? Jamen, meget stykke borgerligt ombud i virkeligheden. Altså, det, vi har lavet, der er lavet en aftale med forsvaret, har Folkekirken, og jeg er et stykke folkekirke udsendt med Danmark, for Danmark, for soldaterne, og hvor der folk skal der også være præster. Og de kan jo ikke sådan lige vælge at sige, jeg flyver lige hjem til gudstjeneste. Så ligesom der er fængselspræster, og der er sygehuspræster, så er der også værnspræster, feltpræster, orlovspræster og flyvepræster. Altså, jeg har haft støtte hjemmefra, det betyder alt. Altså, jeg vil sige, der hvor det er sværest at tage afsted, det er jo virkelig, hvis man er helt alene og ikke har nogen, der lige støtter op. Mm. Og min far også ret tidligt, jeg kan huske, at jeg skulle afsted til Kosovo i 2004, hvor jeg sagde, at det er sådan en ferieafløsning, det går nok. Og så var det lige der, hvor de skød på hinanden, serberne og albanerne, i 2004. Hvor min far bare sagde, at hvis man som feltpræst ikke tør tage afsted, når der er fare på færre, og de har brug for feltpræsten, så skal man ikke være feltpræst. Og det har han jo ret i. Nu er jeg desværre lige begravet min far. Så men det var noget af det, han sagde, så, ja, som jeg tog med mig, og som det er der, der var der brug for det, hvor der er fare på færre, men der skal jeg også være klar til at tage afsted. Ellers kunne jeg lige så godt lade være. Thank you.